Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeg vil starte med at lykønske alle muslimer med den beærede Ramadan måned. En måned, hvorom Allah subhanahu wa ta'ala siger: Ramadan måned er den måned, hvor i Koranen blev nedsendt som i retledning til hele menneskeheden, og som i sondring mellem sandheden og falskheden. Al lovprisning tilkommer Allah, da vi endnu en gang er vidne til en Ramadan måned, en måned hvis ankomst er kendetegnet dens barmhjertighed, velsignelser og tilgivelser. Det er en måned, der er blevet valgt til at være den bedste blandt alle måneder. Dens dage er de bedste blandt dagene. Dens nætter er de bedste blandt nætter, og dens timer er de bedste blandt timer. Jeres søvn er en tilbedelse. Jeres gode gerninger vil blive accepteret, og jeres dua vil blive hørt. Sandelig, den der er frataget Allahs barmhjertighed og tilgivelse i denne beærede måned, er ramt af en stor ulykke. Så vis jeres gode gerninger og føg jeres dua til den althørende. Jannahs porte er nemlig åbne, så bed Allah om ikke at lukke den for jer, og mens Jahannams porte er lukket, så bed Allah om ikke at åbne den for jer. Shaitan er blevet lænket, så bed Allah om ikke at blive domineret af shaitan. Mens vi arbejder på at tilnærme os Allah i denne beærede mægtige måned, er det vigtigt, at vi husker os selv på de tidligere generationer, som valgte netop denne måned af alle måneder til at være sejrrige over islams fjender under islams banner. Vi bør ligeledes arbejde for at opnå den selvsamlede sejr under islams banner, og hvilken måned er mere passende end Ramadan måned. En måned med fornyet styrke og tilknytning til Allah. Allah siger i Koranen: O I som har iman, fasten er forskrevet jer, ligesom den var forskrevet dem før jer, for at de kan blive gudsfrygtige. Denne taqwa, denne gudsfrygt, er et fortræffeligt udtryk for tilbedelsen af Allah og dens resultat. Dens belønning er et evigt paradis og Allahs tilfredshed, inshallah.